filmer vi igen. Min tur til at vælge bagover. Fuck, man. Det er ikke engang slukken, man. Jeg kan ikke engang fucking slukken. Øj. Hvordan der med fucking meget fart, man. Shit! Det kunne have gået galt. Rigtig fucking galt. Er du vanvittig, mand? Oh, fuck! Noget lort. Begynder det at regne. Det kunne have været så røg jeg rimelig meget af. Smadret knalder den godt. Så jeg tror, der kommer lige lidt video nu her, hvor det er, jeg lige prøver at få den skruet lidt sammen igen. Jeg slog mig heldigvis ikke sammen voldsomt meget, men jeg har lidt ondt i kroppen. Men sådan skal det jo være. Det er en del af det. Så kommer jeg hjem, kigger lidt på skaderne. Der er sådan lidt knækket hister her. Ja, udstødningen den går på hjul. Knækket lidt. Ja, den der er sådan knækket helt af.
Ja, jeg tror, jeg har slået det rimelig billigt. Gassen den sad fast, men jeg har sådan næsten fået til at køre igen. Ja, jeg tror, jeg skal have trukket nogle nye ledninger. Men ja, jeg tror, jeg slap billigt. Men der skal vist lige gås efter en gang. Så er der også lige blevet lavet nye gevind hele vejen rundt. Fordi at kræfterne flækkede det hele. Så spiller det bare. Det ser jeg til. Det er sådan helt grædende. Så jeg kommer ikke til at kunne holde sig skidskrift i dag, at jeg kan komme på. Så jeg kommer til at spille. Så jeg kan bruge gasrullen på det gasrullen. Prøve det gamle. Så har jeg lige fået sliven rundt i kanten der. Så den her, den bare smutter lige på. Så lige for den smurt lidt. Så det går bare lige som det skal. Perfekt. Så er den skruet på igen. Gassen virker igen. Nu skal jeg bare have greben på. Det er ikke greb. Inden vi gjorde det, var jeg havde sådan en gammel lortegreb. Så jeg havde en plastikstump inde i hylden på den der. Så ellers har vi alt det samme inde på den. Det spiller. Og så er der også greb. Så er den næsten klar til at køre igen jo. Nu tror jeg, det næste, der skal ske, det skal jeg rykke udstødningen af, så få den gjort tæt, for den er pisse utæt, og så skraber den på dækket der. Dækket, det kan næsten ikke dreje rundt. Så ja, det bliver vist det næste, der lige skal ordnes. Så det går jeg i gang med. Og så kom udstødningen af. Så der kom ny udstødningspakning på, så jeg ved, at jeg skal spænde det fast, og beslaget det er både, så den ikke går på dækket mere. Så jeg har også fået indskaffet med en ny baglygt. Det skal jeg lige have lavet sammen med. Så jeg kan få noget lys på igen. Så den nye baglygt kom på. Der er blevet lavet lys og bremselys. Det var forkert, man. Den der. Lys. To krydser. Sådan der. Yes, yes. Så fandt jeg så ud af, at det var ikke oppe ved cylinderen, den var utæt. Det er åbenbart potten her, der er utæt her omkring. Håber jeg. Ellers så er det for, at den er knækket indvendigt. Ja. Tror jeg. Nu prøver jeg lige skilt den, og så ser jeg lige, hvordan det er. Nu har jeg lige skilt den her hjemme. Nå, men altså. Men se, den er ikke knækket indvendigt. Der har kørt den stadig helt lige. Pakningen der var ikke brændt helt af, men den var skubbet helt skævt, så den sad ikke rigtigt. Lidt voldtaget af den der. Nu prøver jeg at lave en ny en sammen, så må vi se. Så. Nu har jeg skåret et stykke der. Kastet det der. Se, jeg markerer det, bare lidt op på det her, så skærer jeg bare med kniven efter. Ja, jeg kan se, altså den blev ikke lige så skide god, jeg fik lige ødelagt kanten der, men jeg tror nok det går. Jeg prøver bare lige at spænde det ned, og så ser jeg, om ikke holdet det passer der. Sørg for, at den ikke rykker sig. Jeg tror, det lykkedes for mig. Se, pakken den ligger lige nede. Den striller lige lidt ud den ene side, men det er ingenting. Det er jo ligesom det skal være. Nu må vi se, om ikke det virker. Det fik jeg så konstateret, det var heller ikke det. Den er stadig pisse fucking utæt. Jeg aner ikke, hvor fanden det kommer fra. Jeg har haft udstilling af, at jeg tjekkede, om der var hul på den der. Sæt ny pakken i. Der er ny pakken ved potten der. Jeg kan simpelthen ikke regne det ud længere. Jeg ved ikke, hvad fanden der er sket. Kræftet mærkeligt. Jeg fandt ud af, at det hul her, det åbenbart vreden sig større, efter jeg har væltet på en eller anden mystisk måde. Så den flange der, den passer ikke længere. Så fandt jeg så en, der var lidt større for en Vodka 90 kubik udstødning, som jeg havde liggende, som jeg ikke lige brugt. Så prøver jeg lige at give den til noget snask her. Simply paste.
Nu må vi se, om ikke de kan holde tæt, for de larmer kraftigt med noget helvede til ellers. Så blev den endelig færdig. Den flangstag, jeg havde fundet, den var for lang. Så det gjorde så, jeg ikke kunne få udstødningsophænget på. Så skulle jeg til at skære ind med en vinkelsliver, for at gøre den kort nok til, at den kunne komme på. Den fik jeg på. Så kan jeg så se, den ene skrue til udstødningsophænget, den er så skruet over. Det skal jeg have lavet. Nå ja, så var der noget ledninger, som ligesom kom i klemme og bestyret, så det skulle lige skulle mig stripset fast, inden det bliver klemt over. Men ja, ellers så skulle den da være klar til at køre igen, tænker jeg. Så ja. Is that Hakobama anthem, turn it up and throw it at you. Is that Hakobama anthem, turn it up and throw it at you. Is that going to make you break your neck? Tag en lille tur på den, men det blev godt nok kort, fordi jeg synes, den rasler godt nok helt vildt. Jeg følte bare, den slaskede og dallede at køre på. Jeg har lidt en idé om, at hjulet måske kan gå på derinde. Se, det kører utroligt tæt, det der. Om det måske kan gå på, når vi kører lidt stærkere. Jeg prøver lige at rykke den lidt længere ud, så lige fejlfælde lidt på den. Men altså, skulle den da umiddelbart være klar at køre på igen. Nå jo, så har jeg så heller ingen bremsevæskebehold heroppe. Men jeg aner ikke, den kan fandme stadig, den kan godt bremse. Jeg aner ikke, hvordan. Men tror ikke, det er en, man skal være for sikker på, så tænker jeg skal have fat i en ny en. Ja, hurtigt muligt. Så ja. Så filmer vi igen. Den her gang skulle det helst gå lidt bedre. Baby girl, I can tell the fatness. Give me some of that. Mix with the badness. Look how she had. Shape like a death, but I'm just that. It's a good piece of mental fantasy. Hot piece of game, I'm in love with your chat. She's a bitch, but if you put every jacket. Så fucking nøjeren det her. Jeg er nødt til lige at få noget benzin på. Den dør fuldstændig, når jeg kører baghjul, så det betyder, at der er satme ikke meget tilbage. I would not like to pay.
skulle blive kørt lidt race. Umiddelbart så kører den bare skide lækker. Ja. Yeah. Det var sådan set det. Ja. Motoren den faldt af der, så den der støddæmper der, den knækkede ligesom, så alt det der olie, der var inde i den, det er ligesom rent ud af den. Så lige nu der er det kun fjederen der, der dæmper. Så det kører simpelthen så ringe. Det daller bare rundt, den er simpelthen sådan helt slasket. Ja, sådan noget der, det går i stykker hele tiden. Det laver ikke andet. Lige nok på grund af fyren, tror du ikke? Vi har måske kørt som en brækket arm, ligesom mig. Jeg kører i en tuk-tuk, hvis du ved, det er for en. Ja, ja. Ja, de er også fede, sagde nogen. Jeg har kørt 55. Nå, for søren. De er sjove. Ja, det tror jeg gerne. Ja, de er sjove, sådan nogle der. Jeg har nogle venner. Hva? Jeg har vældet din tre gange. Er det rigtigt? Ja. Hold da kæft. Okay.